Hej, og velkommen til Team Flødebolle. I dag har vi en særlig gæstus, og ja, det er det, du tror, det er Flødebolle! Og den har ikke røde øjne, det ser I bare, fordi det er på video. I dag vil jeg vise jer, hvordan man plejer en kanins pels. Hvordan den skal børstes. Og det er rimelig enkelt. Det er virkelig enkelt, ja. Nu står vi i salongen og er klar til bilens negle. File. Okay, du må ikke file din kanins negle. Det er også bare sjovt, jeg gør det ikke rigtigt. File. Nu vil vi vise jer, hvordan man børster pelsen på en kanin. Godt, så er vi klar. Nu er vi klar. Godt. Først tager du op fra hovedbunden af. Ligesom når du ager den. Du må godt børste den, og så age. Den føler sig meget elsket, vores kanin. Så børster du hernede omkring hovedet, hernede ved øjnene. Så ned her om kantene. Ned ved øjnene her på den anden side også. Og den kan godt lide det. Så børster du den ovenpå her. Virkelig dejligt. Når du børster herover, er det også meget ret for kaninen, at du børster med fingeren. Så hvis du for eksempel børster her, så er det også dejligt, at du børster med fingeren. Hånden. Det er dejligt for ham. Så tager du ørerne op. Whip. Jeg skal lige sige, det behøver du ikke at gøre under dem. Så vores kanin har lidt hår her om bagved. Så det børster vi lige ned. Se, der har den lidt hår. Jeg satte det i går. Godt. Så giver vi dig lige en ordentlig scrubbert. Det er også meget vigtigt, at kaninen har en hale. Og den hale skal også være blød. Hvis den ikke har en hale, ja, så ved jeg ikke lige, hvad der er sket til den kanin. Så er det i hvert fald ikke en kanin. Så tager jeg sal ud. Bast. Og så stutter vi det lige. Nu skal vi til anden trin. Basten på maven. Baste. Det behøver I heller ikke. Så går du ind i maven. Baste. Stakkels kanin. Så, det var så, man børster sin elskede kanin. Nu vil jeg vise noget andet her bagefter. I kender godt Pokémon Go, mine følgere? Ja. Pokémon Go. Dine følger. Pokémon Go. Ja. Jeg har en Pokéball. Du må ikke bide din dumme Pokémon. Jeg har en Pokéball. Og nu fanger jeg den her. Stakkels kanin. Næste trin. Så den har noget i gang på den, og nu så stopper du kameraet, okay? 3, 2, 1, nu. Der var jeg. Nu har jeg en flødebolle. Endelig har jeg en pakket flødebolle. Der er flere flødeboller, ja. Jeg har pakket min flødebolle. Ja, næste trin. Jeg tror også, det hedder en kanin, fordi hun er så underlig. Nu vil jeg slippe den her Pokémon fri. Pokéball! Buff! Se her Pokéballen. Der er din Pokéball-flødebolle. Vi fik en Pokémon. Ja! Og den hoppede ikke engang ud af den. Hvor den bare god. Du skal spille med. Okay, for fanden. Okay, ja. Den vores kanin er meget følsom, så derfor har jeg også en Nej, den er hej. til jul. Det mener du ikke. Så er det i dag. Merry Christmas. Jeg overvejede faktisk lidt at lave kanalen om til Team Borgis og Hyperphone. Og i dag har jeg også en ven med. Kom bare ind. For hende. Det er en grimme pige, der er med rummet. Godt. Hold kæft. Nu vil vi fange en flødebolle igen. Og som vi gjorde før, vil vi fange ham. Jeg kaster den i hovedet på ham. Nej, du skal stå stille. Nu prøver den at flygte. Godt. Flygt, flødebolle, flygt. Jeg kan så lidt varm for min kanin af jer. Okay, 3 til nu. Så nu fanger vi ham. Godt. Hun kastede lige den der lille kanin. Undskyld, siger Victoria. Nu tager kasten. 3 til nu. Nu har jeg en flødebolle. Endelig har jeg en kaninflødebolle. Og nu vil jeg slippe den fri igen. Puff! Ej, kanin! Ja! Og det var så næsten alt, vi havde for jer i dag. Vi vil lige gøre noget senere, men vi skal lige se en lidt. Eller skal vi lave nyt?
Nu vil jeg gøre resten. Nå. Ligesom, hvad en dreng egentlig indeholder. Jeg er så fjollet. Undskyld. Altså, nogle gange, når jeg bare er på video, så bliver jeg bare generet og flødebolle. Der er bare så mange hemmeligheder i gang. Ligesom, altså, der er sindssygt mange hemmeligheder. Okay. Der er 3. Ja, jeg tror, det var alt for den her gang. Hej, vi ses. Victoria, jeg tror, det var alt. Og det Hallo, var alt for Victoria. denne gang. Håber I tog med. Like, abonner, kommenter. Victoria. Hallo. Victoria, du skal afslutte videoen. Jeg havde glemt. Okay, det er min kaninflødebolle, og tak for alt for i dag for jer team flødebolle. Husk at like, subscribe, kommentere og abonnere. Kan alle mine følgere? Ja, jeg er så læks. Du det, bu. Like Vi ses næste gang.